Hej folks, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing, og nu skal vi spille noget mere Pro Cycling Manager 2014. Whoop fucking whoop, lad os se at komme i gang. Vi skal til at køre en lille sprint-etappe her, og det bliver skigodt. Men først fjerner vi dem her, finder lige nogle sprintere, og vi tager en de næste. Vi tager en Svarsat. Vi tager... til det. Ja, ham tager vi lige. Så ser vi lige, hvad der er af flade rytter her. Der er en Kikianko. Jeg tror bare ikke, han er så frisk. Ej, det er måske lidt dumt at tage ham med. Hvad med Popovic? Ej, han er også puha. Han er sgu alt for smadret. Hvad med Sandoman? Sandoman. Ej, jo, hvorfor ikke? Og vi kan altså også godt tage en Kikianko med. Og så en Sandoman. Jeg ved ikke, om der er brugstil med det. Vi skal i hvert fald bruge en til. Vi tager lige ham her med. Bare lige for at få lidt. Ja, og så ser vi, hvordan det går. Ja, det gør vi. Se, der er lidt bakker der til sidst. Det kan måske godt fuck det lidt op. Men ja. Nu får vi at se, hvordan det går. Jeg håber i hvert fald på en sejr. Yep, og så kunne vi være her. Det ser simpelthen ud til at være en rigtig solskinsrig dag og alt muligt lækkert. Og vi gør ligesom vi plejer, at lægge os op i starten her, og så ser vi ellers, hvordan det går. Jeg har fået rigtig mange tips ned fra ude fra jer af. For eksempel, hvis nu der er et udbrud på 5 eller mere, så skulle jeg tage med. Og det lyder faktisk meget fornuftigt, må jeg godt nok sige. Men i hvert fald, nu kører vi lige her. Nu ser vi lige, hvordan det kommer til at gå her. Oh, er vi op nu med alle sammen? Nej, det er vi ikke. He's launching an attack. There's not much hope in it succeeding, but at least his family gets to see him on TV. Kom nu, de næste. Op med dig. Up med sig. Up med sig. Bum. Og så ligger vi lige her. Og de ligger lige der. Dem, der er i udbrud, det er bare i orden. Men i hvert fald, vi skal have fundet ud af et eller andet her. Vi har... Han skal beskyttes i hvert fald. Og han skal beskyttes. Ham der skulle beskyttes her. Og der, ja, så beskytter de sådan set hinanden lige nu. Nu kommer jeg jo lige til at fuck det hele op her. Se, han skal beskyttes. Han skal beskyttes. Hallo? Tryk! Og han skal beskyttes. Sådan der. Nu er der nogen, der kører igen her. Det er simpelthen... Forstår vi virkelig ikke. Men det er ikke fordi, at de ser så vilde ud, men i hvert fald, vi lader dem her køre i hvert fald, og så ser vi, hvordan det går. Så er vi tilbage, og som I kan se her, så er der simpelthen 5 minutter, snart 6 minutter op til udbryderne her. Det er lidt noget skidt. Der er 113 km igen, og det ser ud til, at de øreføringen, de er i hvert fald på vej opad nu her. Så nu bliver det virkelig spændende, om vi kan følge med. Jeg ved ikke, om jeg skal prøve at lægge mig til at trække feltet lidt, men... Jeg er også lidt, ja, 6 minutter, men jeg bliver nødt til at gøre et eller andet. Det gør jeg fandme. Så jeg tror, vi tager en Sandoman her. Prøv lige at lægge dig herop. Til at trække lidt her. Og så ser vi lige, hvordan det kommer til at gå. Ja, yeah. Der er jo ikke andet for end at se. Der er cirka 105 km tilbage. Vi fik så simpelthen hentet dem her sådan nogenlunde, men nu er der allerede nogle nye afsted her. Og det er lidt noget skidt, så jeg regner lidt med måske at sende noget brorse afsted osv. osv. Men nu må vi lige se. Det bliver en Tineste og en Svartsat her, der kommer til at køre. Så lad os håbe på, at de kan gøre et eller andet. Kommer Svartsat i hvert fald. Og de kan bare ikke komme ud nu. Den er lort. Brorse afsted. An attack is launched! The peloton has slowed right down. The teammates of those in the breakaway are not going to make an effort. It's up to the other teams to get their fingers out. Yeah. Kører dem der. A courageous rider is looking to break away. Der bliver der. Det er udmærket. Og Svartsat kommer der. Tineste kommer der. Vi skiftes bare.
Og det kan være, det er feltet, der kom der. Det var feltet, der kom der. Okay, psykologer. Har vi en på vej op med noget vand? Okay. Boss, han skal i hvert fald lige selv have noget vand, men det er nok ikke lige nu, der er ideelt over det, fordi lige nu, der går det altså opad her. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Smule rodet, kan man vist godt sige. Borsa, han ligger heroppe sammen med de her andre her i anden etape her. Og jamen, det er sgu nok også godt nok. Lad os se, om vi kan finde nogle af de andre der. Se, om han kan få lov til at køre deroppe. Åh, Schwarzer, så skal have noget... A couple of teams have set themselves up as pacemakers for the pack. They obviously don't have anybody in the breakaway group. Her kommer Borse simpelthen. Ligger helt alene simpelthen. Det er lidt noget lort. Fordi han skal jo helst ikke... Han skal jo helst ikke have alt for meget. Eller bruge alt for meget sin energi. Men ja, det går nok meget godt. Her Sandermann og Gian Kongo her. Gør sådan der. De næste kører som nogenlunde for sig selv. Squardo, jeg ved ikke, hvad fanden han laver. De næste, hvor fanden er han henne? Han er der. Han skal jo sådan set have noget vand, kan man godt sige. 10 km tilbage. Borse, han kommer kørende her. Og nu begynder det at gå opad endnu en gang. Og det er jo ikke hans stærke side, kan man ligesom sige. Bare lægge bag ham der. Så bliver de hentet nu, ser det ud til. Og Borse, han har bare ikke mere. Han har bare ikke mere i sig, det er lidt noget lort. Lad os lige se, hvordan det ser ud her. Kører fandme godt der. Bare lægge på hjul af dem eller hvad. Follow der. Der er 15 km tilbage, og han har bare ikke mere energi. Det er noget skidt. Det er noget fucked. Så har vi dem her. Og så har vi dem her helt til sidst her. Det er ikke så godt. Det er ikke gået så godt. De der to stigninger, de har virkelig fucket mit spil op her. Man må godt nok sige, at jeg ikke fucket mit spil op, fucket mit løb op. Men Borse her, han kører i hvert fald. Bare håb på, at han kan nå at få noget energi her. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge noget energigel allerede nu. Det må være altså nok hellere. 10 km to the finish line. Ja, og der er 1 minut op til de to forreste rytter. Det er meget spændende, det her. Så Borse bare fundet energi nu. Ej, 1 minut. Wow. Han bliver udbrændt til allersidst, tror jeg. Nu kører vi i hvert fald i noget sprint her. Og jamen, han kan ikke mere. Han kan simpelthen ikke mere. Han er helt død. There goes the sprint. The strong men are giving their all. Attacked by Hausler. Oh no. Nej. Det var overalt nu. Nej. Dammit. Jeg kørte simpelthen bare forkert, kan man godt sige. Hold det helt op. Men det er der sgu ikke noget at gøre ved. Det er der sgu ikke. Men det var da en god træning, kan man sige, på de her bakker her. Jeg prøvede at følge med i noget angreb, men det er bare ligesom om, at det var kun Borse, der kunne følge med dem. De her to andre der, det kunne sgu ikke rigtig bruge til noget. Desværre. Men det er der jo ikke noget at gøre ved. Nej, det er det sgu ikke. Og ja, vi kom sgu ikke engang på en top 10, men det var sgu ikke noget at gøre. Vi kom på en 8. plads simpelthen i holdkørelsen. Det var okay. Men i hvert fald, det var da et spændende løb, kan man vist godt sige. Jeps, og det næste og sidste løb i den her episode, det bliver den her GP de Cholet. Og som I kan se, så er der altså nogle vilde nok stigninger her, der går igen og igen og igen. Jeg tror bare, det ligger og kører i ring, faktisk. Men ja, vi skal jo i hvert fald tænke lidt over, hvad det er for nogle rytter, vi tager med her. Som I kan se, så foreslår den, at vi tager alle dem her med. Og ja, det er måske også... Ja, jeg ved det sgu ikke.
Vi skal i hvert fald have nogle heel-rytter med, det er jeg helt enig om, til at ligge og lave alt, alt arbejdet her. Det bliver nok ikke lige en Jesper Hansen. Jeg kunne måske godt forestille mig en Goldsmith, hvordan han ser ud. Jeg kan fandme ikke huske, hvordan deres sæsonskema den ligger. Nå, Goldsmith kunne i hvert fald godt tage med. Har vi Maggioni? Han, nej, ham så jeg gerne, vi ikke bruger. San Roman. Han er også svær at være lidt... lidt træt, kan man se. Hvad med Illich? Heller ikke. Hvad med Tage Stærk, måske? Ikke fordi han er sådan... Ja, over ham kunne vi måske godt tage med. Ikke fordi han er så stærk, men stadig ikke. David Illich? Nej. Escuado. Ja, nu har jeg i hvert fald to af dem. Så hvis vi tager nogle flade rytter også. Som Gianco måske. Nej, han skal ikke køre mere. Han er ved at være smadret. Pukovic, var det kamp, vi så på det før? Det tror jeg var. Wow, han skal ikke køre mere. Wow. ja, vi tager en Borsam i hvert fald, og så tager vi også en Sandman med. Og så en ekstra sprinter. Tager vi de næste, tror jeg. Ja, de næste kan vi sgu godt tage med. Så den. Nå, der er kun 5. Okay. Men sådan svarer sig så det er sgu i orden. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Så er vi sådan set klar igen. Og ja, som altid op foran ligger at være klar. Spoler bare fremad her. Ned og hold øje med den sidste her. Kom nu. Op med dig. Op med dig. Op med dig, op med dig, op med dig, op med dig. Og han kom lige der. Super duper. Breakaway at the front. De ligger der. Super duper. Jeg ved ikke lige, hvem fanden der er breaker. Men nu får vi i hvert fald at se her. Vi skal have en gold miss. Der beskytter ham, Sandermann. Der beskytter ham. Og en Tage Stærk, der beskytter ham. Sådan der. Så kører vi, og så ser vi, hvordan det kommer til at gå. Og så ligger vi her. Der er 185 km tilbage. Vi har lige fået hentet vand. Der er 3 i udbrud, de er 3 minutter foran cirka. Men jeg regner altså med, at vi godt kan gå indhente dem endnu, fordi vi har næsten ikke kørt. Vi er jo ikke rigtig kommet i gang endnu i etappen. Men i hvert fald ser meget fornuftigt ud, ligger oppe i forreste feltet, og så tager vi den simpelthen bare derfra. Så det, det ser meget spændende ud i hvert fald. De falder jo ikke bagud eller noget endnu, så det er jo super. Yes, 142 km, og de har simpelthen fået... forspring på 6 minutter simpelthen, så jeg tænker lidt på, at vi bliver nødt til at gøre et eller andet for ligesom at komme i gang her. Så jeg regner med at tage Stærk og Goldsmith, at de simpelthen kører herop, og så kører vi på en 74 eller et eller andet, og så se om de ikke godt lige kan gøre et eller andet. Borse, du skal sgu ikke med. Fan, hvad er det de næste så? Så må du lige passe på ham. Sådan der, og så tager vi den derfra. Wow, han kører da godt nok stærkt ham der. Det må jeg godt nok sige. Men i hvert fald, lad os se, hvordan det kommer til at gå. Og vi har 91 km tilbage. Der er et eller halvanden minut cirka op til de tre udbrud herop. Og det ser jo meget spændende ud. Ligger og kører rigtig godt, tager stærkere, og Goldsmith trækker det hele. Og mine andre rytter, de sidder bare bagpå og slapper lidt af. Men Goldsmith og tager stærkt, de kører heller ikke så... godt lige nu, så du gør vi lige sådan der. Og så ned på 70. Og så må de andre hold altså lige tage til her, fordi det ser ikke ud til, at det går sådan vildt godt lige nu. Tag stærkt, tag lige ham der eller et eller andet. Sådan der. Og så håber vi lidt på at kunne sidde med her, uden at falde alt for langt tilbage, fordi nu er der jo, der er 86 km tilbage, og vi skulle gerne kunne indhente dem inden opløbet her. Så det bliver spændende. Slappe af, og det betyder så, at udbruddet det fik 4 minutters forspring igen. Der er 60 km tilbage. Det er kraftedermame med noget lort. Så derfor går vi op med de to her igen. Og så må vi håbe på, at de lige kan få indhentet det sidste her. Der er 63 km tilbage, så vi prøver lige at spole lidt op her. Og så håber vi lidt på, at kan indhente dem 3 minutter nu. Kom nu. 2,5 minutter. Det ser ikke ud til, at vi kan indhente det meget mere med det her, med den pace her. 47 km. Der sker bare ikke en skid. Der er 2 minutter op til dem simpelthen.
det er noget lort, og mine rytter, de dør bare nu. Altså, det er jo helt åndssvagt. Ja, sådan der. Så må de kræfte med lige passe på hinanden også. Borsa, han har masser af energi nu, og det har Svartsa sådan set også, og Sandoman også. Jeg vil lige skal prøve at få ham til at... Der. Sådan der. Der er 2 minutter op. Some team managers mustn't appreciate the fact that there is a breakaway, given that the pack has increased its speed. Og så kører vi bare. Der er 1 minut og 38 sekunder, simpelthen. Det er dem, der ligger lige heroppe. Nu må vi håbe på, at vi kan gøre et eller andet. Borse, hvor ligger du henne? Helt dernede. Wow. Og de andre der, de er bare døde, altså. De er helt åndssvagt. The lead over the pack is dwindling. There's a sustained rhythm at the moment. Some riders definitely will be able to keep up. Okay, jeg tror lige vi får alle sammen heroppe af og er klar til at lave tog eller et eller andet. Spol lidt fremad. Og se hvem der kan nå at komme op. Okay, Goldsmith er stærkt. Dem kan vi godt droppe. Vi har Borse og vi har Sandoman. Det er sådan set dem vi har. Svartsat, han er også ved at dø nu. Så vi har sådan set kun de to her. Vi kan regne med. Gør lige sådan der. Og så beskytter du lige ham der. Simpelthen. Okay, vi kører. Vi starter toget nu. Vi har Sandoman her. Du kører der. Og der. Og Bosse, du følger der. Værsgo. Kør lige med. The finish line is getting close. The riders have just passed the 15 kilometers road sign. Sendt jeg op på 81 eller noget. Så ser vi lige, hvordan det går. 13 kilometer. De andre der, de er bare døde. De kan simpelthen ikke mere. Så der er ikke noget at sige til det. Men Sandoman her. Meget god allround rytter faktisk. Borsa, han har heller ikke så meget liv, mand. Wow. Du skal følge ham der. Borsa, kom nu. Du skal ikke være død nu. The riders have upped the pace. Det er fandme ikke nu, han skal være død, altså. Prøv lige noget energi gel her. 10 kilometers to the finish line. Ej, hvorfor er han død nu? Det er noget lort. The sprinters are positioning themselves up front. It'll probably be a mass sprint finish. Ja, og jeg tror ikke, vi kan vinde, fordi prøv at se, han har jo bare intet energi. Der kommer der en der. Hvad fanden var det? Wow, ham kommer vi sgu ikke til at gå ind hans. Og han kan heller ikke. Wow, det er noget lort det her. Ja, nu går det opad jo. Det er, wow. Jeg har virkelig kørt. Jeg har kørt alt for hurtigt her. I løbet af den her ting her. Prøv at gøre sådan her. Se, Borse han falder også bagud nu. Yay. Okay, her har vi så Sandoman, det er den eneste, vi sådan har, der har lidt, og det har han så ikke engang. 2 kilometer, åh, der er en langt fremme her. Han tager den simpelthen, han kører simpelthen bare. Totalt kold i røven. Det bliver sprint. De kan ikke mere. De kan ikke mere. Ej, det går bare helt af lort, og han vinder jo stort. Wow. Og så har vi en Sandoman her. Hvad kan du? Du kommer i hvert fald ikke ind i top 10. Det kan vi vist godt sige. Og Borse, du er også bare helt død. Jamen, alle mine rytter, de er døde. For jeg bare hader det her, mand. Åh, bum. Ingen top 10 til mig, desværre. Til Team Fortune. Pisse lort. Det er der sgu ikke noget at gøre ved. Men det, jeg ved ikke om det er fordi jeg tager for meget ansvar og trækker alt for hårdt. Fordi mine rytter de kan helt sikkert ikke holde til det i hvert fald. Det er i hvert fald mit bud på det. Hvis du har et andet bud på det, hvorfor det går så lort hver gang at jeg skal til at sprinte her, så må I meget gerne sige til det. Fordi jeg tror jeg skal gøre ligesom jeg plejer at gøre. Bare blive i feltet indtil. Det her med at indhente dem, det er jeg sgu ikke så god til. Kan man ligesom sige på det hele. Boom.
Bum. Den var færdig, ikke? Tak. Bum. Og så den næste. Det næste, det er den 25. Det er simpelthen en, det er en hel tur, simpelthen. Lad os lige prøve at se, hvad det er for noget. Her har vi simpelthen en 6 etappers etape, simpelthen. 100 km, og det går faktisk opad, men det er en flad etape. Wow. Okay, fair nok. Toren, det er noget holdkørsel, ser det ud til. Oh, og så er det ellers bare bjerge. Og en tidskørsel. Og så en bjerge. Eller bakke etape. Det skal nok blive meget spændende. Yay, jeg glæder mig allerede. Men i hvert fald, du skal have tusind tak, fordi du ser med. Husk at like videoen, hvis du kan lide, hvad du ser, og fortæl dine venner om det. Det er bare fedt. Jo flere vi er til at se det her, jo bedre er det. Men i hvert fald, tusind tak, fordi du så med, og indtil næste gang. Hej hej.